Velkommen til ASM Hart med Chris Hart. Ja, og så skal vi jo åbne her 3 pakker af de her Pokémon Chaos Rising. Og jeg starter med den første her. Hvad var det? Ja, og så kunne jeg godt lide den her. Den her. Og den her. Se, der var mange kort her, men jeg har valgt dem, jeg godt kunne lide, og det er de 3 her. De 3. Der står Ho-Ho her, og der står Claydol. Og her står der Kamivine. Skal vi se. Skal vi se, hvad der er for nogen her. Uha. Ja, der kan vi godt lide den her. Den her. Ja. Og den her. Jeg kan bare. Og så den her. De 3. Se. Den her. Og så de 2 her. En af dem her er 200 kroner værd nu. Men hvad det er for en, det ved jeg ikke. Jeg håber nu her med det sidste at trække en Charizard. Nu skal vi lige have den åbne først. Så skal vi lige finde ud af det. Se bare her. Så skal vi finde ud af, hvad for nogen vi kan lide. Jeg hader dem her. De ser da dumme ud. Men jeg fandt der her et par stykker, jeg godt kunne lide. Se her. Dem her. Flot, ikke også? Punkaboo. Sikke noget. Punkaboo. Og så klipper vi resten i stykker her. Det er jo næsten synd, men det gør vi så. Så, og tak fordi I fulgte med i min log her.